sømil. Kom der i let vind forventet skib. Det jeg vil dvæle lidt ved, det er, hvad jeg møder rundt omkring. Fordi når jeg er ude og diskutere politik, sådan helt generelt med danskerne, så møder jeg faktisk indimellem folk, der har den her tanke, at jamen, vi kan da lige så godt stemme på oppositionen, fordi nu må det da være deres tur. Altså, vi vil gerne se på nogle nye ansigter. Pressen kan også godt sådan have den der fornemmelse af, vi vil gerne have nogle nye legekammerater. Så kan man ikke godt bare stemme på de andre? Gør det nogen forskel? Og jeg vil bare sige, at bag sådan en holdning, jamen der ligger der jo lige præcis det grundlæggende synspunkt, at det i virkeligheden er fuldstændig ligegyldigt, hvem man stemmer på. At det ikke gør nogen forskel. Og det er altså en holdning, som jeg lige vil bruge et par ord på, selvfølgelig, og advare stærkt imod. Fordi den her holdning, den bygger på den idé, at demokratiet, jamen det nærmest er ligegyldigt. Og når jeg sådan kigger rundt i forsamlingen her, så er der ikke rigtig nogen af os, som vitterligt på egen krop har oplevet det her med, at demokratiet, det var noget, vi personligt skulle ind og kæmpe for at opnå. Vi tager demokratiet fuldstændig for givet. Vi tager det som en selvfølge. Og der vil jeg sige, bare prøv lige tankemæssigt at skrue tankerne tilbage til 1849. Prøv at være borger i det samfund fra før 1849. Jamen, tak for kaffe. Og derfor så er tankerne jo netop også til de nordafrikanske lande og også til den arabiske halvø, hvor der netop lige nu altså er befolkninger, for hvem demokratiet jo på ingen måde er en selvfølge, og et sted, hvor det virkelig kæmpes aktivt for at få indført demokrati. Men tilbage til de hjemlige strøg her, jamen så er det jo ikke svært at overbevise jer om, at det er selvfølgelig vælgerne, der sammensætter Folketinget. Og dermed så er det jo også den enkelte vælger, som er med til at beslutte, om Folketinget bliver et folketing, der rummer sådan meget forskellige holdninger, hvor der virkelig er tale om en dramatisk betydning for samfundet, om det er den ene eller om det er den anden fløj, der bestemmer. Eller det er jo også vælgerne, der bestemmer, om så Folketinget skal sammensættes på en måde, så vi får en mere eller mindre homogen masse af folketingsmedlemmer, som helt grundlæggende deler værdier, og hvor man så må sige, at forskellene måske mere bare ligger i nuancerne. Blot for at sige, at selvfølgelig gør det en forskel, hvad man stemmer på. Og der må jeg sige, at ved det kommende folketingsvalg, som vi nok kan være enige om her, kommer i sensommeren, og sommeren kan også godt vare til oktober-november måned. Men altså i hvert fald det kommende folketingsvalg, der er jo altså en afgrundsdyb forskel på, hvilke veje Danmark kan vælge. Og det vil jeg godt uddybe ved at tage jer på en lille eventyrrejse her med en af vores store nationaldigtere, nemlig H.C. Andersen. Et lille udsnit fra et af de meget tankevækkende eventyr. Ak, en lille svovlstikke kunne gøre godt. Turde hun bare trække en ud af bundet, stryge den mod væggen og varme fingrene. Hun trak en ud. Hvor den sprudlede, hvor den brændte. Det var en varm, klar lue, ligesom et lille lys, da hun holdt hånden om den. Det var et underligt lys. Den lille pige, hun syntes, hun sad foran en stor jernkakkelovn med blanke messingkugler og messingtrumle. Ilden brændte så velsignet, varmede så godt. Nej, hvad var det? Den lille strakte allerede fødderne ud for også at få varmet dem. Da slukkedes flammen. Kakkelovnen forsvandt. Hun sad med en lille stump af den udbrændte svovlstikke i hånden. Se, det her lille udsnit, det har jeg taget med, fordi jeg meget, meget ofte kommer til at tænke på den lille pige med svovlstikkerne, når jeg hører Helle Thorning-Schmidt fortælle os om, hvad hun vil gøre for Danmark. For det Helle vil gøre, det er jo helt reelt at stryge nogle svovlstikker, som brænder så velsignet og varmer så godt, men som jo altså også hurtigt brænder ud. Og bagefter, der har vi det ikke bedre. Tværtimod. Helle, hun vil øge de offentlige udgifter. Hun vil med gavmild hånd dele svovlstikker ud til kommuner og regioner. Skolerne skal have mere, fagforeningerne skal have mere, kontanthjælpsmodtagerne skal have mere. Og svovlstikkerne, jamen de skal betales med højere skatter. Højere skatter på dem, der skaber det, som vi skal leve af i fremtiden. Svovlstikkerne rummer jo altså heller ikke svaret på,
hvordan vi skal få vores økonomi til at hænge sammen i fremtiden. Det er ikke svovlstikker, som Danmark kan leve af i fremtiden. Så kernen i oppositionens politik er, at den er kortsigtet, den er populistisk, og den er uansvarlig. Og skulle det ske, at Helle Thorning-Schmidt får mulighed for at realisere sit eventyr, ja, så håber jeg virkelig så inderligt, at det ikke går Danmark, som det gik den lille pige med svovlstikkerne. For hvad er konsekvenserne af en rød regering, som gennemfører det, de har lovet danskerne? Jamen det er de her højere renter og en øget gældsætning. Og hvis vi nu var meget venlige og accepterede, at de her såkaldte 12 minutter, at de så giver de her 15 milliarder kroner i kassen, altså at vi måske skulle holde en uges mindre ferie til næste år, og så selv med den mest gunstige udvikling, så mangler der altså stadigvæk mindst 22 milliarder for, at den røde plan, den skaber balance på de offentlige finanser i år 2020. Manglende styr på økonomien, jamen det vil føre til højere gæld, det vil føre til de løbske offentlige udgifter, det vil skabe en negativ spiral af højere renter, øget gæld og manglende vækst. S og SF, jamen de har meldt det ud, de vil jo hæve skatter og afgifter med over 30 milliarder kroner. Det svarer altså ifølge Danske Bank til 11.000 kroner i ekstra skatter og afgifter per familie hvert eneste år. Vi vil komme til at opleve, at danskerne får længere ventetid på sygehusene. I dag der er det jo altså sådan, at alle har ret til at vælge et privat hospital, hvis det viser sig, at ventetiden i det offentlige, at den overstiger en måned. Og det er en ret, som ca. 400.000 danskere har benyttet sig af. Man skal have fantasien i gang her for at forestille sig tiden før det frie valg. For i dag er altså 400.000 danskere, som benytter sig af det. Og det er jo altså en ret, som har skabt en fantastisk produktivitetsudvikling på sygehusene. Det er så også en rettighed, vi har hørt, at oppositionen vil forringe, sådan så der er nogen, der skal vente længere. Vi venter bare på at få at vide, hvem det egentlig så er, der skal vente længere. Vi kommer også til at opleve med et SSF-hold, at der vil blive stillet færre krav til folk på passiv forsørgelse. Fordi oppositionen de vil fjerne starthjælpen, de vil fjerne kontanthjælpsloftet, og det betyder altså, at udlændinge, som så kommer hertil, de kan få fuld kontanthjælp fra dag 1. Det vil også betyde, at overførselsindkomsterne vil blive forøget, og derfor så vil det blive mindre attraktivt at arbejde. Altså det her, hvor vi faktisk kommer til at vende tilbage til en forgangen situation, hvor det for tusindvis af danskere rent faktisk ikke kunne betale sig at tage et arbejde. Det kunne ikke betale sig økonomisk at tage skridtet fra kontanthjælp til arbejde. Og derfor jamen, så vil der være tale om mennesker, der så vælger at blive på kontanthjælpen, selvom der er arbejde at få. Og det vil gøre dem og Danmark både fattigere, eller gøre dem fattigere både menneskeligt, men så sandelig også økonomisk. Så blot for at konkludere her, at konsekvenserne altså af oppositionens politik på lang sigt vil være et fattigt Danmark med en høj gæld, en gigantisk offentlig sektor og ikke meget håb for fremtiden. Helle Thorning-Schmidts butik og politik vil betyde, at vi altså ikke vil være i stand til at give vores børn og vores børnebørn det trygge og rige velfærdssamfund, som vi selv er vokset op i. Og så sidder alle og tænker, jamen hvad så med blå blok? Altså har vi svaret på fremtidens udfordringer? Gør vi det rigtige? Ja, jeg kan i hvert fald sige en ting, at jeg kan ikke stå her og erklære, at en stemme på den blå blok er lig med guld og grønne skove. For det er på ingen måde tilfældet. Til gengæld er det sådan, at vi giver et meget ærligt svar på, hvordan den offentlige sektor får styr på sin økonomi på kort sigt og på længere sigt. Vi lavede genopretningspakken sidste år og tilbagetrækningsreformen i år, og vi supplerer så blandt andet med besparelser i forsvaret og en målretning af fleksjobbene, sådan så vi når frem til en meget konkret anvisning af, hvordan de 47 milliarder kroner skal skaffes. Og så giver vi svaret på, hvordan vi vil skabe mere vækst i Danmark. Og her, der synes jeg virkelig, vi kommer ind til kernen i forskellen på den røde og den blå blok. Fordi vores vej, den tilsiger, at væksten i fremtiden skal komme fra det private erhvervsliv. For os, der handler det altså om at skabe de bedste rammer for erhvervslivet, sådan så Danmark har noget at leve af
i fremtiden. Rød Bloks svar er, at væksten, jamen den skal komme gennem den offentlige sektor. Man vil, i øvrigt mod Nationalbankens anbefalinger, så vil man fremrykke offentlige investeringer. Og her der må man altså bare lige sådan tænke over, mangler der offentlige investeringer? Prøv lige at tænke på metroringen, på motorvejsbyggerierne, på den nye jernbane mellem København og Ringsted. Tænk på Femern Bælt. Tænk på alle supersygehusene. Jeg synes, der er masser af store og vigtige offentlige investeringer rigtig godt i gang. Så kan man sige, at Rød Blok har jo så bare den grundlæggende tro, at den offentlige sektor den kan agere vækstlokomotiv og skabe fremtidens velfærd. Og det er jo fair nok at have det tankesæt. Altså det er jo socialistisk politik, at den offentlige sektor skal styre alt i det her land. Det er jo socialisme, at staten skal styre vores liv fra vugge til grav, og at politikerne i alle livets forhold ved bedre, end hvad enkelt af os rent faktisk ved. Alt i alt synes jeg, det her det efterlader danskerne med et meget klart valg, hvor det ikke er ligegyldigt, hvem man stemmer på, fordi der netop er meget stor forskel. På den ene side, så kan vi da kaste os ud i et eksperiment, der vel bedst kan betegnes som fair socialisme. Men vælgerne har selvfølgelig også det absolutte modstykke i Liberal Alliances meget populistiske liberalisme. Og så er der den vej, som regeringen står for. Og vi må erkende, at vi betræder ikke den nemmeste vej. Vi har valgt at lave de nødvendige reformer, men ikke nødvendigvis de mest populære reformer. Vi har valgt at tage lidt fra alle. Vi har udskudt skattelettelser i topskatten. Vi har udskudt pensionsalderen. Vi har reduceret dagpengeperioden og efterlønsperioden. Vi har pillet ved børnepengene. Og vi har sat væksten i stå i den offentlige sektor. Blot for at konstatere altså, at vi har generet alt og alle, uden at love dem andet, end at ville skabe balance i den offentlige økonomi. Og så må man da sige, at set i det lys, så er det trods alt rimelig fantastisk, at meningsmålingerne ikke ser værre ud, end de gør. Altså, jeg er meget optimistisk og positiv. Og det skal man være. Så nu vil jeg afslutningsvis lige tage et lille stykke fra et andet eventyr fra den samme digter. Da løftede den på en gang sine vinger. De bruste stærkere end før og bar den kraftigt afsted. Og før den ret vidste det, så var den i en stor have, hvor æbletræerne stod i blomst, hvor syrenerne duftede og hang på de lange, grønne grene, lige ned imod de bugtede kanaler. I haven kom der nogle små børn, og de kastede brød og korn ud i vandet, og den mindste råbte, "Der er en ny!" Og de andre børn jublede med, "Ja, der er kommet en ny!" Og de klappede i hænderne, og de dansede rundt, og der blev kastet brød og kage ud i vandet, og alle sagde de, "Den nye er den smukkeste, så ung og så dejlig." Og de gamle svaner narrede for den. Se, man skal jo ikke være i tvivl om her, at den grimme ælling, som så bliver til den smukke svane her, ja, det er den forvandling, som den borgerlige regering for alvor er inde i lige nu. Og den smukke have, som svanen kommer til, det er Danmark. Og derfor så tror jeg på, at vores eventyr ender godt, når vi engang til efteråret skal til valgurnerne. Og i den forbindelse, der synes jeg skylder jer alle sammen en kæmpe stor tak for det kæmpe engagement, I ligger i, alle jer aktive medlemmer. I ligger i det hårde valgarbejde. Når man nu engang er medlem af Venstre, så er det hårdt arbejde hele vejen igennem. Det løfter I med en gejst og med et engagement, som virkelig giver så meget energi, forhåbentligvis på alle konti. Men det vil jeg gerne sige jer tak for. Det bliver et sejt efterår. Det bliver et spændende efterår. Jeg glæder mig til at være derude og kæmpe sammen med jer. Og med de her ord, så vil jeg blot ønske jer alle sammen en rigtig god, varm, velsignet sommer og god grundlovsdag. Tak for ordet.